Jamen, velkommen til. En dejlig, hyggelig, i hvert fald forhåbentlig. Hvad fanden, der skulle flyvefisk? Nå, der er flyvefisk! Ja. Anyway. Vi skal ud og springe ting i luften, destruere, og vores skib er seriøst ved at vælte. What the fuck? Men, I kan nok høre forskel på den her mikrofon og min gamle mikrofon. Du skal høre. Min nye headset, det er fucked helt på skide. Dens mikrofon er virkelig, altså den er helt væk. Altså, ved virkelig ikke, hvad folk de har tænkt på, når de fandt på at lave sådan en dårlig mikrofon. Men i dag, der virker mikrofonen slet ikke. Altså det er sådan, nej, den virker ikke. Nå okay, så kan du også bare lave. Ja, det er lige det, du kan. Nej. Så derfor er der altså mikrofonen i mit webcam, vi bruger i dag. Og det vil jeg gerne undskylde for, og derfor så laver jeg en kort episode. Det er egentlig ikke derfor. Men anyway, jeg laver en lidt kort episode af, jeg har nu lige en 15 minutter tid. Det skal jo ikke være for kort, der skal også ske noget, synes jeg. Det er så der ikke nogen ved at se. Jeg er kommet til at gå ind på ham. Bitch! Det her kommer også til at gå ind på ham. Det her, det kommer især til at gå næst på ham. Døj! Yeah, du kan godt forberede dig på, at du dør af det her. Oh, han er det! Yeah. Jeg er sgu ikke sådan at fuck med mig. Men det vi egentlig skal have lavet i dag, det er, at vi skal gennemføre den lille flådemission, fordi at det synes jeg. Ikke fordi jeg er nogen sådan specielt god grund, jeg synes bare lige, at det kunne være hyggeligt. Så lige udenom, ikke det her stik, fordi... Ah, fuck. Fuck, er det jo... Lige når vi har fået taget det sidste guld her. Sådan der. Og i forhold til, at det er mega lang tid siden, jeg sidste har spillet det her spil. Jeg ved faktisk ikke, det er faktisk ret imponerende, at jeg overhovedet kan finde at styre. Først så sad jeg og drikker en eller anden mærkelig solo, så jeg ved faktisk ikke. Det er gennemsigtigt i hvert fald. Og det ved jeg godt, hvad jeg er drenge, så tænker jeg, nope, det var ikke det. Det er solovand. 100%. Vi fik en D. Vi skal ind og røve den kiste lige. Ellers så skal vi ud og lede efter de der... hvad det hedder? De der... Man kan få sådan nogle seje hamster gennem sig sådan nogle... hvad det hedder? To sønder. Elite drejekanoner. Det er det, de hedder. Det er skide smart. Jeg synes, vi skal gå på jagt efter dem. Ja, og hvis min stemme også lyder lidt anderledes, så sidder jeg nærmest og råber, fordi at min mikrofon der sidder på min skærm. Og jeg sidder minimum 20 cm på min skærm. Så skal jeg alligevel lige sådan, altså, skal snakke lidt højt, før den når fat det. Ja. Fuck, det var egentlig ikke det, der ville gå ind. Den der, og så sådan der. Hvad får vi ved det her? Der er den andet. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Opbevaring af mortar, det ved jeg. Ikke. Aquilas rør, opvaringsspring af tønder. Nå. Den der kan jeg ikke huske, den der kan jeg ikke huske. Hvad fanden er det der? Mad. Spring for tønder, det er lige meget. Aquilas rør er også lige meget. Den der, det tror jeg umiddelbart ikke, men det er der skud være. Hvad fanden er det der? Nå jo, er det ikke... Det kan jeg sgu ikke huske. I don't know. Ført. Jeg ved faktisk ikke, jeg ved ikke, om I kan se min mus, når jeg sidder inde i det her. Lige nu drejer jeg rundt med den. Jeg tror, vi går efter den her. 442. Okay, så skal bare huske de her koordinater. Så går vi på kortet. Det var så forkert, at jeg klikker på. Sådan her. Undskyld, jeg ikke kan høre min mus, når jeg scroller. Sådan det er så jord. 442. Nu, vi skal lidt længere væk. Ej, der er måske lidt for meget. Nå, det var højt klik. Er det bedst? 442. Er det her? Er det her? Nej, det er lidt længere. 442. Okay, vi skal dernede. Så skal vi sgu da sejle lang tid. Det magter jeg da ikke.
Så ved jeg, så kan vi gå ned og røve den her, erobre den her borg først. For at gøre det, så skal vi lige derhen af, så derfor så turbo lyn rejser lige derhen til. Og så, jeg giver lige et lille cut i optagelsen, og så begynder vi igen, når jeg er lidt tættere på, fordi det der, jeg skal sejle i minimum 10 minutter, inden jeg er derhenne, så. Ja, jeg er tilbage om et sekund, eller, ja, et eller andet. Der kommer i hvert fald lidt klip. Ja, vi nåede så ikke så langt, fordi der er lige kommet sådan nogle fuck-fuck-skib her, der bare lige føler for at være fucker meget vejen. Altså, jeg ved ikke, hvad fanden de har tænkt på. Og som I kan se, så den der over, det er en level 38, den skal forsøge at skyde os ned. Og den her over, det er level 60. Så derfor så gider jeg altså ikke engang gøre modstand, fordi det der, det er helt uskidende, fuldstændig. Så derfor så forsøger jeg bare at slippe væk, altså det der, det er bare død ødelæggelse. Og være sådan levende væk fra. Hvilket minder mig om, at jeg faktisk godt kunne have nagt den, men ja. For helvede, kan du ikke sejle en anden vej, din kæmpe hat? Ja, ved hvad, din lille bitch, nu sejler du ind i mine tønder, og så sætter bange, og så dør du af et eller andet. Dø og brænder op i helvede, din faggot. Nå, men i hvert fald, jeg cutter lige indtil vi er henne, så satser jeg på, at vi kan slippe væk, så lige et sekund. Jamen, det er jo super. Vi nåede heller ikke ret langt den her gang, fordi nu kommer der så meget to tornadoer lige føler for at smadre ind i os. Jeg er faktisk lidt i tvivl, at det overhovedet er tornadoer. Vi dør så hårdt. Okay, slå alle sejlene ned. Åh, det er... Åh, hvad? Vi er overlevet. For helvede. Og det fedeste er, at det her spil er faktisk lavet forholdsvis realistisk i bandet, synes jeg. Også med vinden og sådan noget. Så der er den der rusket i hele båden og sådan noget der. Så gælder bare om til at sejle ned, fordi jeg så river den hele båden i smadre. Jeg vil flå så meget. For kommer den der mod os? Den kommer direkte mod os. 3, 2. Vi ser lige om vi kan rette den op og bruge den hastighed til fremdrift. Åh, en stor bølge. Se. Så står der også en klippe midt i det hele. Hvad fanden er det her for en dorteland? Ah! Endnu en tornado. Okay, ned med sejlene. Vi skal ikke ind i klippen. Nope. Okay, så er det fart på. Så skal vi satan fuck fløjs med bare væk herfra. Endnu en bøssehaløjse, der kommer mod os. Den anden ser voldsom ud. Ja, okay, den lød pænt meget forkert, men ja. Ned med sejlene. No. Vi overlevede fandme. Nice. Okay, så er det bare sådan... Altså, det er vildt tåget, men man kan godt se solen ligesom oplyser det. Fuck, nice. Nå, men vi har stadig 2 kilometer sejlads foran os, så vi cutter igen. Så er vi satan fuck med noget herhen. Vi dør jo så hårdt af det her. Om hvad sker der? Slap da af, mand. Det der, det ser jo bare voldsyk ud, altså. Okay, vi er på den anden side af øen, og det er allerede begyndt at skyde efter os. Hold nu kæft, men vi dør så hårdt. Det... Vi skulle da håbe, at det ikke er os, de skyder efter, fordi så er vi sat som fuck med døde, hvis de skyder efter os allerede nu. Nej, det var ikke os, de skyder efter. Men det er godt. Bitches! Attack dem! I deres ansigter! Nope, du skal ikke også begynde at være faggot. Au, lad nu være, din kæmpe douche. Det her kommer til at gøre nas på jer. Bitches. Blablabla. Det her går jo fucker nas. Altså, shisse, mand. Ja, det er scheisse, men... Ja, Malle han misforstår det her. Eller, det her. Når jeg siger shisse, så misforstår han. Jeg hører det som om, at der var F-ordet. Så, ja. Kan I ikke skyde os til nogle andre? Det der, det gør jo her, nas. Nope. Du kan godt droppe det. Lille satan. For satan, lad vi... Altså, jeg synes, vi har skadet dem lidt over halvt. Men vi er også under halvt nu.
på liv, så... Så det er jo skide godt. Ja, det der, det sagde mig godt. Det var et fucker godt skud, det der. Det der tårn der, det er det sværeste at ramme. Bare sådan, altså hvis vi får lidt spray på, bare rammer sådan altså basen i helhed, i stedet for bare hvert tårn, så giver det egentlig også meget godt. Hvad er det skyld, altså? Er det mig, eller er det sådan en val, eller hvad fanden er det? Det rammer satan fuck med elendigt nu, man. Dø, bitches! Okay, vi er nede på en tredjedel liv, og de er... Ja, de er så også bare lavt nu. Der kommer mortar! Okay, jeg tror måske, vi skal lidt tættere på. Ja, vi skal i hvert fald udenom det der mortarskud der. Åh, det nåede vi lige. Hvis jeg bare sagde den mindste ting, der virker troende, så skyder jeg. Satan! Okay, den er den forvare med en helt stor spray. Bah, dø! Hvor er isakalen? Yes, vi vandt! Puha. Det var voldsomt. Nå, for jeg prøver lige at starte timeren, fordi det er så sæt mig svært at holde styr på tiden. Dø, bitches! Ah. Hold nu kæft, det var dårligt. Jeg kan også bare smadre ind i her. Kajen, eller hvad hedder sådan noget, der. Nå, så kan du også bare selv gå. Du skal jo ikke længere op din kæmpe hat. Mener man kan springe derfra? Det tror jeg dog ikke rigtigt, man kan. Kan man springe derovre? Det kan faktisk godt. Hold nu kæft, du er en spasser, vidste du godt det? God! Idiot. Fuldstændig multiresideret abe, altså. Helt væk på drugs. Woohoo! Nope, ikke på stranden, ikke på stranden. Au. That's hurt. In my foot. Ouch. Jeg skulle da ikke ind i ilden, vel? Er du idiot, eller hvad? God. Jeg har skaffet mig en idiot, som... For satan da. Altså, nej. Det er da også træls. Ja. Dræber for seer 0 ud af 3. Ja, ja. Er du mod mig? Nej. Hvorfor... Okay. Bugge den lidt små. Jeg tror, det er sådan et svært sted. Din kæmpe douche. Skal jeg absolut slå dig ihjel, eller hvad? Så har jeg spurgt... Du skal ikke begynde at stikke i mig. Det går ondt. Jeg sniger mig op. Med krøvle af for helvede. Din fede fakket. Au. Vidste du godt, du var en kæmpe dusjegu? Au. Au. Hold nu op med alle de granater. Ja, så døde jeg så. Tak for det, din kæmpe hat. Jeg er bange for, at vi allerede er nået 20 minutter. Nej, det er vi ikke. Nej. Eller fuck, hvis vi går ned nået 7 minutter, bare sådan, hey, vi er snart 8. Ja, jeg er sådan at forsøge at lade være med at nævne tiden og klokken og alt muligt andet konstant. Det er fordi det er faktisk penge, jeg selv hører på. Hvordan ser vi igen? Ja, det kan du sgu da se. Nå, det kan jeg faktisk ikke. Jeg havde også nu lige se. Okay, jeg kan ikke nå ham der. Jeg har dig! Så fuck det dig da. Granat. Det der, det gider jeg slet ikke.
Hvis du har et clear-shot, hvorfor fanden skyder du så ikke bare? Spacer. Jeg ligger med at lade mine våben. Gider ikke at være med at skyde på mig, når jeg vil lade mine våben. Hvem var det, der troede, han skulle skyde os mig? Og I, altså, jeg ved godt, I kan høre min mus, så det er pisse til, eller jeg ved det. I know. Men ja, I må sgu lige overleve, det må I sgu. Har han skud på sig? Skud koster alligevel så lidt, men hvis man kan spare $200, så får så ikke gøre det. Realer, eller relikier, eller hvad fuck sådan noget hedder. Nu til dags, så har alting skud under dit navn. Okay, min idé er, hvis I ikke allerede havde gættet det med øksen, gå ind til ham om. Gå ind foran ham, og så bare hak øksen i fjeset. det var sjovt. Nå, men jeg tror som at næste afsnit, der skal vi ned og finde det der sted. Det tror jeg næsten ikke, vi kan nå på den her, kan vi? Altså det kan vi godt, hvis jeg kører 20 minutter, men det har jeg sgu ikke rigtig tid til, som sådan. Fordi jeg skal jo ned og jeg skal snakke med Malte, og jeg skal op til noget andet, og sådan. Ja, det er lige der med tid. For der ligger et klinger der i skib. Ja, ja. Det gør så, at vi næste afsnit skal gennemføre den der, og den der. Sådan noget stil. Født, sidste afsnit, det må jeg gerne lige, I må gerne lige skrive en kommentar på den her video, eventuelt, det er lige glad. Bare skriv en kommentar et eller andet sted, fordi vi mangler noget kommentar, halløjse. Om hvad I synes om sidste video, det der med blåvalen, om det er sådan nogle special fangster, special missioner, som man skal gå efter. Altså det vil sige, hvis jeg ser en, så afbryder jeg alt, hvad jeg har i gang i, og begynder at angribe det, eller skal jeg bare køre videre i det samme, som jeg har i gang i. Hvad synes I? Det må I lige skrive en kommentar på. Men anyway, jeg har ikke tid, eller jeg har ikke mere tid endnu, så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med. Vi ses, det er helt klart, i næste afsnit. Assassin's Creed 4, Black Flag, og alt muligt andet, hvor det fucking var. Så vil jeg sige så meget, vi ses i et eller andet næste episode. Hej! Hej hej.